tid er en underlig størrelse. Der skrives tit om det i sange og digte. Øjeblikket. Om lidt. Tiden, der tager os. Alt det, der gik tid med. Noget helt fjerde, så stopper vi og tager den op igen. Med andre ord, det du ser, det er den færdige tale. Hvor fejlene er klippet ud, måske. Det har der været tid til. Sådan har det ikke været i de sidste par måneder. Jeg har holdt adskillige pressemøder i statsministeriet. Alt sammen om corona. Ikke én generalprøve. Er der hul igennem? Kan I se mig? Kan I høre mig? Det er sådan det, der betyder noget. Er der ting, vi kunne have gjort bedre? Vi er uenige i den politik. Og det er fordi, man kan ikke kun opgøre antallet af døde baseret på, hvor mange der dør af corona. Man må også opgøre det, hvor mange der dør af de tiltag, man gør for at forhindre, hvor mange der dør af corona. Og det er jo de to forskellige opgørelser, der er. Og der er min opfattelse, at det at lukke Danmark ned, som man har gjort, det forhindrer helt sikkert antallet, der dør af corona. Men det øger selvfølgelig antallet af dem, der dør på baggrund af nedlukningen. Og man må sige, at dem, der er døde af corona i Danmark, langt hovedparten har været meget gamle og har i forvejen fejlet noget andet. Og så kan man sige, at det er derfor, den rigtige betegnelse er ikke de her døde af corona. Den rigtige betegnelse er, de her døde og havde corona, da de døde. Så der var døde noget andet. Og langt de fleste døde noget andet, fordi de havde kræft, og de havde hepatitis, og de havde diabetes, de havde alle mulige ting. Og der synes jeg bare, at man har handlet forkert. Og det er jo ikke fordi, jeg synes, det er godt, at folk dør af corona, eller hvis de har corona. Men jeg synes så sandelig heller ikke, det er godt, at folk dør, fordi de bliver arbejdsløse, og fordi de bliver alkoholikere, fordi de bliver arbejdsløse, og fordi de får færre penge til god mad, og fordi de får ødelagt deres parforhold, fordi de begge to bliver arbejdsløse. Der er alle mulige konsekvenser af nedlukningen, som er meget, meget større efter min opfattelse, end dem, man kan have. Og det er jo, og det gør ikke, at jeg opfordrer folk til at overtræde loven, og det gør jeg heller ikke selv. Måske. Det er der ingen, der ved. Det var jo ikke den eneste grænse, jeg krydsede ulovligt. Jeg tog jo videre ned gennem Tyskland og kom også ind i et nyt land. Og det var en lille smule mere besværligt, end at komme ind i Tyskland, fordi jeg kørte med tog. Og jeg endte faktisk på en station, hvor der var toldkontrol. Altså hele stationen var sådan en slags ambassadeområde, kan man sige. Hvor man godt kunne køre ind i landet, men for at komme ud af togstationen, der skulle man igennem noget kontrol, og det fik jeg så også omgået ved at være god til at klatre over ting og gå over et par spor og sådan noget. Så jeg er sådan helt illegalt fremme ved min destination, og så kan man sige, som mange gør tilsyneladende i kommentaren, at jeg er et forfærdeligt menneske. Jeg er ude på at slå alle de gamle mennesker i verden ihjel. Jeg går nok bare direkte hen på et plejehjem, og så begynder jeg at huske på dem. Men sådan ser jeg ikke på det, jeg har gjort. Jeg ser jo ikke det, jeg har gjort som nogen som helst form for forbrydelse. Jeg er bare et menneske, der har rejst et andet sted hen i verden, uden at udsætte andre for nogen som helst uacceptabel fare. Jeg kan jo godt være, at jeg har spurgt ud på mit synspunkt omkring regeringspolitik. Ja. Havde det været mig, der havde været det, så havde jeg sagt, det kan godt være, at det er aldersdiskriminerende, men alle der 70 år og ældre, I skal blive hjemme, I må ikke gå ud. I skal holde jer inde. Alle, der har nedsat immunforsvar, I skal blive hjemme. I skal holde jer inde. Og det er simpelthen fordi, så kunne samfundet stadig fungere, og simpelthen undgå den her enorme byrde, økonomisk og menneskelig, som nu bliver påført danskerne. Og det synes jeg godt, at man kan dvæle lidt ved den her tendens til, at mennesker er lidt dårlige til en gang imellem og risikovurdere specielt nye ting og ting, som de ikke 100% forstår. Men jeg forstår heller ikke coronavirus og alle de der tekniske detaljer, der er i det. Men lad os sige, at biler blev opfundet i dag for eksempel, eller at alkohol blev opfundet i dag for eksempel, så kunne man godt forestille sig, at mennesker som Mette Frederiksen vil himle op og sige, at det er farligt. Der dør tusindvis af mennesker om året af alkoholrelaterede sygdomme. Der dør også omkring 200 mennesker i trafikken hver eneste år i Danmark, så det er jo livsfarligt, mand. Altså, når man sætter sig ind i en bil, så udsætter man sig jo for livsfare. Og man udsætter også andre for fare. Men det har vi ligesom indkalkuleret i vores liv og vores hverdag, og det ser vi ikke som noget problem. Men når man så ser på coronaen, så er det ligesom, det er noget helt andet. Det er noget nyt, det er noget uforståeligt, og der er vores grænser, i hvert fald de fleste menneskers grænser, helt vanvittigt overdrevne og
man er blevet helt vanvittigt overforsigtig. Og i reelt kan man sige, hvis man skal skære det ud på en meget enkel måde, at man kan vælge, om de unge mennesker eller gamle mennesker skal dø. Og der har statsministeren valgt, at det primært er unge mennesker, der skal dø. Ikke af corona, men af følgevirkningerne af, at samfundets økonomi bliver smadret. Og det synes jeg ikke, det er ikke fordi, jeg synes, gamle mennesker skal dø, men jeg synes, at hvis man endelig skal vælge, så er det bedre, at dem, der har levet rigtig mange år, dør, end dem, der har levet rigtig få år, dør. Og det er jo ikke, fordi jeg ønsker, at nogen skal dø, vel? Men jeg synes, man må foretage en vurdering af, hvad man prioriterer. Og der synes jeg, man har prioriteret helt forkert. Og det bliver svært nogensinde for mig at bevise, at det var en forkert prioritering. For alle de dødsfald, jeg taler om, det er nogen, der er følgedødsfald, som er svært at bevise. Det er svært at bevise alle de mennesker, der kommer til at dø, at følgevirkningerne af økonomien er ødelagt. For eksempel så har Cepos jo lavet sådan en opgørelse over, hvad et menneskeliv normalt koster, altså hvad myndighederne og staten normalt vil punge ud i forhold til at redde et menneskeliv. Og som jeg lige husker det fra toppen af min hukommelse, så er det omkring sådan 30 millioner kroner eller sådan noget. Og så er der også nogle tal for, hvor meget man normalt poster i folk sådan løbende for at holde dem i live. Og det er der omkring nede i et tocifret millionbeløb og måske 500.000 om året eller deromkring. Og så holder viljen op til at give dem nye behandlinger og ekstra dyre behandlinger, som egentlig kunne forlænge folks liv. Det bliver fravalgt simpelthen, fordi der er en for stor økonomisk omkostning ved det. Men den logik findes ikke rigtigt med det her corona-helvede. Der er det ligesom om, at man har ganget det hele med 100. Jeg tror, at Cepos opgjorde, at prisen for et menneskeliv i forhold til corona er sådan faktor 5 eller 10 højere end med alle mulige andre ting i verden, der også er farlige. Så man har sådan et meget ubalanceret syn på, hvad man vil tolerere af risiko, netop fordi, at det her er nyt. Og så går man helt agurk, hvilket jeg også kunne se i mit kommentarfelt, at det er jo som om, at folk mener, at jeg er ude på at slå hele verden ihjel, fordi jeg er rejst hernede. Jeg har ikke været til koncerter, jeg har ikke gået og hostet på folk, jeg har ingen symptomer, jeg har ikke feber, noget som helst. Jeg har bare rejst ned og besøgt nogle venner. Men det er åbenbart århundredets forbrydelse i nogens øjne. Og det synes jeg er noget pæt. Det er hysteri, og jeg siger ikke, at corona ikke er farligt. Jeg siger ikke, at man ikke skal tage sig nogle forholdsregler. Jeg siger bare, at kuren har været langt værre end sygdommen, og det er uproportionalt i forhold til alle de andre farer, som vi hver eneste dag udsætter os for med alkohol og bilkørsel og fly og andre sygdomme, ubeskyttet sex og alt sådan noget. De ting er jo ikke ulovligt, og Mette Frederiksen har ikke slået benhårdt ned på alle andre risikomomenter i verden. Men lige coronaen, bum, der skulle bare lukkes, grænserne skulle lukkes, og landet skulle lukkes, og de offentlige skulle sendes hjem med fuld løn, og de private blev sendt hjem med uden løn, og med lovning om, at de godt kan vente lidt med at betale de offentligt ansattes fulde løn, fordi de får en lille smule udsættelse på skattebetalingerne. Og hvor er det bare pænt af staten, at man sådan lige udsætter afpresningen lidt. Det må man sige, det må man godt give med, at hun er sådan en sympatisk kvinde. Men jeg kan i hvert fald sige, at det bliver forholdsvis nemt at dokumentere de enorme udgifter, som nedlukningen får. Det bliver ikke så svært at dokumentere. Og der kan man så sige, at det er synd for os, som er under 70 år, fordi vi får nogle problemer de kommende mange år i Danmark med at betale den regning. Og det bliver ikke sjovt. Så jeg tror slet ikke, folk er klar over. Jeg tror slet ikke, folk er klar over, hvad det er, Mette Frederiksen gør. Altså, man laver sådan nogle store, man får nogle børn, som gerne vil sige noget pænt om Mette Frederiksen, så sige, tak Mette, fordi du har hjulpet os og så videre. Yeah! For ikke så længe siden, så sagde Mette Frederiksen, vores statsminister, om coronavirusen, at coronavirusen forhandler man ikke med. Det er fuldstændig korrekt. Coronavirusen, den kan man ikke forhandle med. Coronavirusen har overhovedet ingen som helst respekt for menneskeliv, og den har ingen forhandlingsvilje. Problemet er, at det samme også gælder for coronavirusen. Det samme gælder for islam.
I dag står Danmarks flagstænger nøgne. Men lige i denne timen ved vi, hvad friheden er. Friheden er ikke det, som de etablerede magthavere har statueret. Lad dem forsøge på alle mulige måder at knuse mig og få mig til rådne op i en eller anden af deres fængselsanstalter. Jeg skal love dem ved denne højstrætsdom i hånden, at jeg skal komme igen, og jeg skal fortsætte ufortrøvet. Så længe skuden kan gå, så skal den også blive brugt til kamp imod denne uretfærdighed. Men man forklarer ikke folk, hvad rent faktisk konsekvensen af de her beslutninger er. Og det er fordi, det er sådan noget diffust. Folk kan bedre forstå enkelte ting. Og enkelte ting, det er sådan noget som, hold afstand, bliv inden døre, gå ikke til venstre. Det er meget enkelt. Og så lægger alle op på deres Facebook. Hold afstand, gør nu væk for at besked på, hold afstand. Det er sådan noget, folk let kan forstå. Men hvis jeg kommer og siger, de økonomiske følgevirkninger, de er ikke en statsbankerot, men det bliver, at, at marginalskatten stiger måske med 5%, og vi er nødt til at skære med 25% i de offentlige ydelser. Det er sådan mere diffuse ting. Det kan folk ikke så godt forstå. Så det er det, der er problemet, at det her med, nu står vi alle sammen og kæmper mod corona, det er noget, der er enkelt. Det er noget, der er forståeligt. Det andet nemlig, at vi får ødelagt mange af de ting, vi værdsætter rigtig godt. Ja. Det er sværere at forstå. Det er sværere. Men det kommer man til at forstå, når man oplever det. Og der kan det godt være, at Mette Frederiksen får held til at tørre det af på noget andet. Altså sige, at det skyldes andre ting. Men det skyldes det her. Det skyldes, at man har smadret økonomien fuldstændig. Og for et parti til Socialdemokratiet, som jo fører sig frem på velfærd, som noget af det mest afgørende på deres politiske platform, der synes jeg, det er interessant, at man så gør noget nu, som uden tvivl kommer til at nedsætte velfærden lidt. Så vil jeg så sige, så håber jeg den dag, at det skal åbne igen, at ikke de rige, der skummer fløden. Ja, og der kan jeg så sige til dig, at det er de rige, der skummer fløden, fordi sådan er det altid. Ja. Det er dem, der kommer til at betale den største regning for det her, det er dem, der er allerfattigst. Ja. Det er sådan kommer det helt sikkert til at være. Og det er bare sådan, det fungerer. Mette Frederiksens stemmer, de ligger i den brede middelklasse. De skal nok klare sig, men dem, der er fattigst, det bliver ikke rart. Vi taler om de fattigste 10-15% af befolkningen. De kommer til at få det rigtig, rigtig skidt efter det her. Ikke fordi de ikke har det skidt i forvejen, men det er bare det. Og derfor er det sjovt, når man håner mig og slags ud for, at mange af vores vælgere de er uuddannede og har det svært og sådan noget. Det er da ikke så mærkeligt. Det er ikke så mærkeligt, at når vi taler for dem, der først bliver ramt af konsekvenserne af, at man bruger mange penge på indvandring, så er ikke så mærkeligt, at mange af dem stemmer på os. Så det er det. Så jeg bliver meget ked af det, fordi ikke fordi jeg ikke synes, det er godt, at gamle mennesker overlever. Det synes jeg er dejligt, men jeg bliver ked af det, når man ikke forklarer folk, hvad det er, man har prioriteret. At man har prioriteret, at gamle mennesker skal overleve på bekostning af mange yngre, fattige mennesker. Ja, altså sådan er der jo mange partier, der har kørt den politik, ja. At de fattige, dem jogger meget, ja. Så hvis vi har mange penge, så kommer vi bare ud. Ja, og man kan sige, at Mette Frederiksen siger, at hun kæmper mod ulighed. Og jeg siger, at jeg kæmper ikke mod ulighed, jeg kæmper mod de allerfattigste får det bedre. Fordi jeg mener, at ulighed er nødvendigt for, at dem, der er dygtige og flittige, de skaber velstand for alle. Men jeg synes, det er et problem, hvis der er nogen, der er meget fattige. Fordi det skaber en række følgevirkninger, så det er ikke kun synd for dem selv, det er også synd for resten. Så der har jeg en beskæftig politik. Men det var egentlig mit take på covid-19-affæren her og flugten til Alpelandet her, hvor jeg har lavet nogle rigtig sjove ting. Coronatider, altså covid-19-tider, hvor folk er meget hysteriske og bange for at være nærheden af hinanden, der har jeg selvfølgelig gode råd til, hvad man kan gøre for at få tiden til at gå. Vi har cyklet rundt om en sø på 40 km, og vi har været op på et bjerg og ned igen. Og en god ting, man kan gøre, eventuelt sammen med andre, det er at tage en frisk dukkert. Og solen er vist fremme, ja, det er skide godt. Jeg bliver nok solskoldet. Jeg får sådan en trokker. En trokkertan på den ene arm her, som om jeg sad i en engelsk bil. Det er jo ikke vinterbadning længere, men ganske koldt, det er det stadig. Og jeg har egentlig stadigvæk pisse ondt i benene af det. Fordi jeg gik sammen med en person, der er i meget bedre form end jeg er, vejer mindre end jeg gør, og når man skal slæbe 100 kilo og 39 år op ad en bjergside, ja, så puster og stønner man sgu lidt og kan mærke det nogle dage efter. Men man må få vikingen frem og huske på Danernes Soldater, vores fodboldklubs gode motto, store danske pikke skræmmer de kriminelle samfundstabere. Så alt i alt pissegodt.
Og jeg regner med at tage hjem her om ikke så lang tid, og der flyver jeg hjem, fordi der er ikke nogen grund til at krydse grænsen ulovligt den vej. Fordi man kan som dansk statsborger med dansk pas, som jeg jo har, så kan man altid komme tilbage i landet. Så der er sådan en slags ålerose. Ud af landet kan man ikke rigtig komme hen, men tilbage, der er ventilerne vendt den rigtige vej. Det er egentlig ret vigtigt at have venner, kan man sige. Fordi nogle venner kan give en lasagne i Sønderjylland og kan vise en over grænsen, hvor den er ubevogtet. Og andre, de kan skaffe en adgang til sådan en der. En Sirius Vision SF-50 jetmaskine, altså en privat jet med en enkelt jetmotor på ryggen. Og den skal vi ud og flyve i nu. Så nu vil jeg demonstrere, hvordan man hopper i vandet som en god dansk viking. Og tager et meget, meget koldt forårsdyp, eller som vi plejer at kalde det, det kolde gys. Piloten han er ude og lukke vores lastrum. Et lille, bitte, sødt lastrum. Og jeg tror egentlig, han har gennemført alle sine checks nu og snakket med tårnet om frekvenser og flyvehøjder og den slags. Så vi skulle vist snart være klar til at taxi ud på runway 10, altså bane 10, tror jeg fik det til. Og så må vi se, hvad den her lille maskine den kan klare. Bum, så er jeg i Roskilde Lufthavn. Det er første gang, jeg nogensinde har landet her. Piloten han flyver hjem til Alperne igen. Og jeg flytter hjem til min bolig i Danmark. Det er rimelig koldt. Meget, meget behagelig tur. Det lille fly, der rystede temmelig meget i det lavere luftlag. Men når vi først kom op, så fløj det som et drøm. Men som vi alle sammen ved, både i politik som i livet og på fodboldbanen, no pain, no gain. Så jeg vil bare sige tak, fordi I så med den her lidt usædvanlige video, der ikke handler om noget. Nu vil jeg slutte af ved at vinde om vores endelige mål ved at vise vinkeltegnet og ytre sammen. Og vi ses i næste video. Det var egentlig mit take på covid-19-affæren her og flugten til Alpelandet. Hverken gods eller guld, eller gas eller vand, kan køre bager til slagter, bager til slagter, og selv en donkey man går ikke i land. Hun var smuk som en brun, smuk som en brun, og lige så brun som en neon. Og der var op til flere, der fik sjove idéer, når hun var